Velkommen til det gjorde jeg bare ikke. Det gjorde jeg bare ikke. I dag får vi besøg af Simon fra Lemvig. Her kommer et lille klip om, hvordan Simon han er til hverdag. Her er en bror Simon, og jeg vil lige gå ind og se, hvad han laver lige nu. Hej Simon. Hvad fanden? Hvem er du? Ja, Nå, ja, det er også rigtigt. Ja. Det gjorde jeg bare ikke. Hvad, må vi stille nogle spørgsmål? Ja, du fyrer bare an, du. Ja. Hvad laver du i din fritid? Ja, jeg arbejder nede i Netto. Og så spiller jeg Minecraft. Det er sådan, det jeg får min tid til at bruge til. Ja. Kan du huske dengang, du var med i det gjorde jeg bare ikke? Det var rigtig nej. Nej. Men jeg kan godt huske, at jeg har meldt mig til det. Nå. Vi har snakket med Simons venner, Daniel og Christian, og vi har hørt om, hvad de synes om ham. Han er ikke så meget tid sammen med os, men han er sjov og hyggelig at være sammen med, når han endelig ikke spiller Minecraft. Ja, og han er i Netto, så er han noget hyggelig nok. Ja, som sagt. Hvad siger du da? Ja, som sagt, han bruger meget tid foran computeren og skolen her. Vi har hørt om, hvordan Simon han er i hverdagen, og nu skal vi møde ham. Simon her, han er hypnotiseret til at vågne, når han hører lyden af en alarm. Godmorgen Simon. Eller god aften. Aften. Ved du, hvor du er henne? Nej. Du er med i et gameshow, der hedder det gjorde jeg bare ikke. Ja. Ja, kom med mig, Simon. Hvorhen? Skal jeg bare sætte mig ind? Så. Hej Simon. Goddag. Er du træt? Ja, lidt. Yes. Jeg var lidt forbløffet over, da jeg sådan vågnede, at jeg plejer at sove uden underbukser. Det er sådan en vane, jeg har fået, men Ja. Nu har vi jo hørt om, hvordan du er i hverdagen. Og du lyder til at være meget flink. tak. Ja, du spiller også meget computer. Det er det, der sådan holder mit stress nede. Ja. Men når du er i hypnose, så skulle du altså tage dig selv. Prøv at se med her. Pis, mand! Nå Simon, nu kommer vi jo til aftens første dilemma. Ja. Vi skal lige se, hvad du kan vinde. Ja. Prøv at kigge med her. Hvis du svarer rigtigt på aftens første dilemma, finder du denne klassiske Aben. Den har en meget større standard skærm, og der er allerede installeret Minecraft og Skype, så det skal du ikke til at downloade. Nå Simon, var det ikke en fed præmie, du kunne vinde? Helt vildt fed. Ja, det må man nok sige. Men du mødte også en dreng på gaden. Ja. Ja. Nå. Prøv at se med her. Nå Simon, du er da lidt vild, hva'? Ja, så fanden kan jeg sige, jeg kan ikke huske en skid. Nogle gange så var jeg pissesur op i det røde felt. Andre gange så helt ned på jorden og afslappet. Ja. Alt efter, om jeg har rød hæs. Ja. Men nu kommer vi også til aftens første dilemma. Og du gør også noget andet, dreng, som du ikke får at se. Nå, start streng, altså. Men ja. A. Du går hen og siger undskyld, jeg har haft en lortedag. Til drengen. Ja, til dig. Okay, ja. B. Du sparker ham i røven. Lige nu. Eller C. Du skyder ham i hovedet. Okay, så mister han jo alle sine hjerneceller. Det vil ikke være så smart. Nej. Du. Mads. Jeg tror simpelthen ikke, jeg skyder ham i hovedet. Det vil være alt for synd for en lille dreng. Prøv at tænke sig alt den klager for hans mor. Ja. Men når jeg tænker over det, så tror jeg faktisk heller ikke, jeg vil sige undskyld, hvis jeg havde en dårlig dag. Ja, du skal jo tænke på, at du er meget sur. Rigtig sur. Tror du? Ej, ikke engang huske. Nå. Var det en hundelort eller sådan noget?
forskellige blank. Jeg siger B. Sparker ham i røven. Ja, vi prøver lige at se. Det er ikke godt. Så Simon, hvad tror du har? Jeg har vundet! Ja, du har vundet. Min fe! Min mor! Hej mor! Jeg har vundet! Du er inde og se det? Fail! Det gjorde jeg bare ikke. Se med i næste sæson. Vi glæder os til at se jer. Jeg vandt! Jeg vandt! Du tabte! Jeg tabte! Nej, jeg vandt!